fram. Varsågod Karsten och berätta hur division 2 blir en del av patientprocessarbetet. Varsågod. Tak Jesper. Det er altid så roligt, når Jesper han introducerer mig med mit navn. Rose! Så forstår man, at det er en araberhest, der er på vej ind på arenaen. På dansk, der siger vi det ganske mygt. Rose. Er det ikke bedre? Det er mere mjukt. Ja, men det säger du nu bara för inledningen här. Nej. Du kan gå ind på nettet, så kan du se, at jeg bruger det altid. Rose. Okay. Mine damer og herrer, Carsten Rose. Så det var bedre. Det var vel et fint eksempel på dansk og svensk samarbejde. Ja, min opgift i dag er tofold. For det første, så skal jeg som divisionschef for Divisionen for Cancer og Blodsygdomme prøve at tage dialogen med jer om, gør vi på et universitetssygehus for at blive en bra del af den patientproces, det patientprocesarbejde, som foregår ud over hele sødre Sverige, og så småningom i øvrige Sverige også. Og den anden bit, det er som procesleder på delt og lånt tid, at prøve at tage en lille bit på væggen, hvad er det overgribende syfte med at have et regionalt cancercenter. En del af det, jeg kommer at sige, det har I hørt og lyssnet af Ridan for Stefan. Han har givet jer en bra introduktion til hele konceptet, hele det konceptuelle ting, der ligger bagom. Og som Stefan rigtig sagde, så har vi haft den tur, at Søren Olufsson og jeg, vi havde mulighed for at påvirke selve den grønne bog. Og jeg tror vel ikke, jeg sagde for meget, at det var det tænk, som Søren og jeg vi førte frem, der lå bagom, at der blev et kapitel om indførelse af regionale cancercentre. Udgangspunktet for svensk cancersygvård er jo bra. Vi har overlevelsescifre, som oberoende på diagnose, ligger i top 5 worldwide. Men der er også farhugger, og dem kommer vi til at høre. Men jeg vil også godt understryge, præcis som Bent han har sagt, hver cancerpatient fortjener at blive vel omhændertaget. Samtidig har vi altså det tænk, at hver cancerpatient er en cancerpatient for mange. Og derfor vil I ofte, når vi præsenterer os, høre, at prævention en gang til, det har en stor plads i det, vi går og gør. Og derfor har vi taget et fastere, et samlet greb, og det kommer vi til at afrapportere i børjen af 2012, hvor vi har gjort en aftale med Pia Schinhyldt, at der skal hun ikke pludseligt præsentere neddragninger. Der skal hun deltage i en hearing, hvor vi kommer til at præsentere nye tanker for præventivt arbejde i sødre Sverige. Men de næste minutter vil jeg benytte til at diskutere, hvad kan vi som en division på et cancersygehus gøre, for at gøre den skillnad, der er så væsentlig, når det gælder arbejdet med den gode patientproces. Og der vil jeg begynde med perspektivet. Man kan jo altid fotografere sit kort eller sin map på et sæt, så man bliver placeret i centrum. Men vi er i centrum i Malmø og Lund. Vi er ikke enbart i centrum fra Region Skåne. Nej, vi er det for hele Nordeuropa. Og det, der er interessant ved den region, det er, at der er få steder i verden, hvor der findes en koncentration af højt udbildede inden befolkningen, relativ social enslighed, økonomiske skillnader, som findes, men som i sammenhæng med øvrige dele af verden er ganske små. Et højt udbildningsniveau. Og i sammenhængen patientvård og forskning inden det medicinske område, en unik ansamling af universiteter, høgskoler, udbildningsinstitutioner og i princip en engageret presse og en engageret publik, som tager del i det her. Så når jeg tillader mig at skrive Malmø og Lund med rødt, så mener jeg, at jeg kan stå inden for det. Vi har et bredt samarbejde redan nu vendt mod København. Men vores ønskemål for RCC Syd, det er at samarbejde yderligere med RCC Vest, og det er delvis formaliseret. Men samtidig at inddrage Oslo Cancer Cluster, som er en stærk satsning, både på at udvikle værdige og dygtige patientprocesser, men samtidig at koble det til translationel forskning.
Og så er det helt medveten, at den rytter, den går sødt om Hamburg. På det sæt, så bliver vi en del af et område, hvor der er 20-25 millioner indvånere, af præcis den sammensætning, som gør, at vi i et nationalt og frem for alt internationalt perspektiv kan udvikle en jættehøj standard. I disse tider, hvor der er neddragninger på programmet, I hørte Bent referere, at nu skal der gøres en besparing på 60 millioner inden det interne forsørgningssystem. Og alle, der har været med om den type af øvninger, ved, at den type af besparinger, dem ser vi aldrig. Det bliver interne besparinger, som gør, at vi skal jobbe på et lidt anderledes sæt. Vi skal jobbe smartere. Men det skal vi også, når det gælder inden for cancerområdet. Men vi har her muligheden for, set fra Cancerdivisionens side, at gå ind og prægle udviklingen af det regionale cancercenter. I tæt samarbejde med de øvrige partnere i regionen. Og Stefan har redan understrykt den overgribende filosofi, der ligger bagom RCC Syd. At der findes plads til alle. Og tyvärr er situationen inden de nærmeste 5-10 år, 1 ud af 2 svenskere kommer at få cancer. Så det er ikke patienter, der bliver brist på. Men det, der bliver brist på, det er innovation. Det er innovation og kreativitet, fordi kundskaberne, dem har vi i stort mål. Men det er omsætning af kundskab til innovation og kreativitet, der kommer til at gøre en skillnad. Det er ikke mange vækker siden, at Steve Jobs han dog. Hans valgsprog, det var think different. Til trods for, at han tænkte different i mange olika sammenhæng, så dog han af cancer. Og det er vel til eftertanke. Men vi har alle muligheder, til trods for, hvad der udefra set er en økonomisk trukket situation. Og jeg vil blot, og nu prøver jeg som divisionschef, bede om, tænk nu efter. Vi har i andre sammenhæng, even inden den region, ganske godt om penge. Men vi har muligheden for at omfordele dem på et smart og et kreativt sæt. Og RCC Syd er et eksempel på, at vi kan gå ind og ændre på hele vores tænk omkring cancerprocessen. Omkring hele patientens rejse fra de første symptomer til de kender sig nøjde. Det ligger i vores hænder. Og det er her vores professionelle indsats, den skal vise sig. Alt det, vi har forberedt gennem specifikke udbildninger, efterudbildninger, vores kreative tænk, når det gælder mediestrategi, etc., etc. Det kan virke tråkigt, at vi stændigt skal slæbe rundt på besparinger. Men samtidig lad os vende det rundt og se det som en udmaning. Til syvende og sidst findes der ingen andre steder i verden, hvor der for en hel befolkning er så godt om penge, og så bare en struktur til at implementere det. Så det, der i dagligdagen tyks at være ganske tråkigt, det skal vi vende til vores fordel. I princip tror jeg, at kriser de er til for at tænke anderledes. Vi behøver kriser indimellem for at tvinge os til at tænke på et smartere sæt. Jeg synes tungt, når vi er på børneriseren, men når den er gennemført, så er det bra. Der er en ting, jeg glemte, når jeg viser det her, og det er, at Stockholm og Uppsala er så klart velkomne til at deltage i vores udviklingsarbejde. Men ellers så er forudsætningerne for RCC Syd ganske bra. Jeg behøver ikke endnu engang sige, at den behandling, vi som oftest giver vores patienter, den er høj klasse. Men nu er det ikke så interessant stændigt at understryge, hvad der er høj klasse. Det, der er interessant for os, det er, at alle patienter, der kommer med en cancersygdom, de skal kende sig nøjde, når de lemner os. De skal have fået en høj klasse i cancerbehandling, og det kræver en udbildningsindsats internt og eksternt. Det kræver, at vi tænker smart, når vi involverer vores kollegaer, til eksempel i Trelleborg og i Ystad, og de siger, jamen hvorfor har I nu tanker på at fjerne til eksempel lungcancer fra Trelleborg? Men vi har ikke tænkt os i det princip, eller i det tænk at tage bort lungcancer fra Trelleborg, bortset fra at RCC Syd har ikke været involveret i de diskussioner. Vi har tænkt os at omfordele opgifterne, og Ystad viste rent faktisk vejen,
efter at der i en årrække havde været brokket over, at brystcancerbehandlingen den blev fjernet fra Ystad og flyttet til Kristianstad. Så tog vi en diskussion, og selv kom man i personalgruppen i Ystad frem til, jamen vi er jo bra på rehabilitering. Hvorfor ikke ægne os imod rehabilitering af lungcancerpatienter? Og alle jer her, I ved, at der er et ekstremt behov for rehabilitering af lungcancerpatienter. Tag det her som et eksempel på, at der findes hvad som helst af muligheder, og en ting kan jeg garantere jer, at vi er fra RCC Syds ledningskancelli interesseret i at få den slags tilbage otterkoblinger. Tal om for os, hvad I kunne tænke jer selv. Bliv en medspiller på et positivt sæt. Vi er kanskje bra på vores behandling just nu. Vores fleksible udbildning baseret på lære-nære-princippet er enestående i Sverige og giver os fantastiske muligheder for en fortudvikling af hele udbildningskonceptet, både for Cancerdivisionen, for SYS og for RCC Syd. Men vi kommer ikke videre, om ikke vi fortsætter udviklingen af den kliniske cancerforskning. Den patientnære cancerforskning, der er i tæt samarbejde med, hvad vi også er bra på, nemlig vores basale cancerforskning, vores laboratoriebaserede cancerforskning. Om ikke vi får et vettigt samarbejde og en fortsat positiv udvikling op at stå der, så nytter det ikke, for så om 5 år, så er vi ikke i midten af første division, som jeg tror, vi er nu. Så rykker vi ned i andre divisionen. Vi har en række lokale forudsætninger, som vi skal udnytte. Vi har et cancerregister, der er bra. Det bliver overført i børn af næste år fra Cancerdivisionen til RCC Syd som en naturlig udvikling, og som en illustration af, at det er en solidarisk finansieret virksomhed for hele Søndre Sverige. Vi skal ægne os imod en forskningsindsats inden for det cancerepidemiologiske område. Det har vi ikke været så bra på. Vi skal satse stærkere på kvalitetsarbejdet. Molekylær patologi. Vi har det i en vis udstrækning. Vi kan blive mygge bedre. Alle, der sidder her og beskæftiger sig med diagnostik og klassificering af cancerpatienter, ved, at vi ikke i forfront, når det gælder molekylær patologi. Vi har en biobank, hvor vores politikere, til trods for økonomiske begrænsninger, har været så fremsynet, så de har allokeret et 60-cifret millionbeløb til etableringen. Men igen, det er helt op til os som profession at sikre, at biobanken bliver en succes for de kommende unge forskere inden de nærmeste 5-10 år. Det er os, der skal sikre, at der kommer materiale i biobanken. Og det er os, der skal sikre, at det bliver taget ud igen af biobanken på et vettigt og videnskabeligt interessant sæt. Imaging. Vi har en division, der ægner sig imod billeddiagnostik. Den gør det på et bra sæt. Den er den enda division, der går med overskud indenom SYS. Jeg ved ikke helt, om jeg tykker, at det er så bra, men sådan er det. Vi har Lunds Universitets Bioimaging Center, som er en fremsynet indsats og en satsning fra Lunds Universitet og SYS på at udvikle billeddiagnostikken akademisk og videnskabeligt. Vi arbejder stændigt med de kommunikative frågor, og jeg tror, vi er relativt velorganiseret inden RCC Syd, og dermed også inden Cancerdivisionen. Når det gælder infrastruktur, så er det en fråga, der er til stændig diskussion og formål for udvikling. Men ellers, det der karakteriserer den gode patientproces, her illustreret ved Gladan. Gladan, som er specifik for Søndre Sverige, næsten, men som har et stærkt fokus på det, der er det centrale, nemlig patienten. Et godt overblik, til trods for, at vi er et virtuelt cancercenter. Vi har ingen fast byggnad, der siger, at her ligger cancercentret for Søndre Sverige. Vi er udstrakt over hele regionen, indbefattende Halland, Kroneberg, Blekinge og Skåne. Og kanskje så småningom Kalmar. Just nu fører vi diskussioner i styregruppen, om vi skal invitere repræsentanter for Kalmar med i styregruppen,
sådan så de kan lysne af, hvad der foregår, og forberede, at de eventuelt inden et antal år bliver en del af det her. Patientforløbsprocesserne, ekstremt centrale, og dem 8 kommer jeg til, de multidisciplinære team, lige så væsentlige, og så hele arbejdet med at udvikle patientprocesskoordinatoren. Patientprocesserne. Jeg skal ikke gå i detaljer med dem, Stefan har vejet det, men det er et eksempel på et samspil mellem 2 trends inden udviklingen på sys. En ledningsfilosofi fra sygehusledningens side, som gennem de seneste 5 år har fokuseret på lean-processen som et arbejdsredskab til at forbedre patientprocesserne. Og nu kommer vi så fra et andet hold og siger, at fra det øjeblik patienten kender sit behov, og så til patienten kender sig tilfreds, ja, der har vi en velbeskrevet procesbeskrivning. Denne patientproces, om den skal lykkes fuldt og helt set i et divisionsperspektiv, så er det afgørende, at forskningen på hvilket som helst af tidspunkterne bliver tænkt ind i patientprocessen. Og det er her, de multidisciplinære runder, de kommer til at spille en ekstremt betydende rolle. Og de er multidisciplinære, og de er multiprofessionelle, hvilket betyder, at det er alle kapaciteter, der møder op til dem her. Og hele tiden sikre, at vi tænker forskning, når det gælder diagnose, når det gælder den initiale behandling, det vil altså chirurgi eller kemoterapi, strålebehandling, men også tænker forskningen ind i en eventuel palliativ fase, og tænker forskningen ind i de rehabiliterende funktioner, som vi kommer til at udvikle. For rehabilitering skal præcis ligesom forskningen være en fuldstændig integreret del af patientprocessen. Både når det gælder patientens akutte fase med behov for helt specifikke ting, og så rehabilitering, der skal sikre, at patienten på et eller andet sæt kommer tilbage til sit liv. Vi har den glæde, at vi har et regionalt program for rehabilitering, et regionalt vårdprogram. Vi har også den glæde, at Maria Helbom og Pia Delson, de spiller en stor og stærk rolle i udviklingen af et nationalt vårdprogram. Så vi skal tage anledning af, at vi har tænkt tanker inden for det her område redan, og dem skal vi overføre til alle de psyke 5-30 patientprocesser, som divisionen nu kommer til at facilitere arbejdet omkring. Patientens rolle skal tænkes ind på alle niveauer af patientprocessen. Igen tager vi anledning af det arbejde, som Christina Carlsson har stået for i første hand inden rammerne af Skånes Onkologiske Klinik, og nu inden rammerne af Cancerdivisionen. Vi er vel påklædte. Vi har et kostume, der passer til den fremtidige udvikling. Og en ræd af de tanker, vi redan har gjort, de skal nu blot udstrækkes til øvrige del af Søndre Sverige. Den gode patientproces kræver, at i princip alle patienter bliver bedømt af MM-teamet. Det tværprofessionelle, det tværvidenskabelige team. Og her har jeg listet op nogle for de fleste helt indlysende opgifter, som dette team de har. Det nye bliver, at vi forsøger at strukturere arbejdet, at vi forsøger at dokumentere, hvad der sker på disse konferencer, og det bliver videregivet til vores patienter på et nyt sæt. Og det har jeg ikke tid til at underkomme til just nu. Englænderne har taget et ganske fast greb. De har opskrevet 12 bylder, som de betragter alle som værende nødvendige, for at den multidisciplinære konference den er vellykket. Vi holder på med nu at trække essensen ud af det her og gøre en opdragsbeskrivning til vores multidisciplinære team, men med fokus på dokumentation i en enkel form, sådan så vi så småningom kan redovise, til eksempel for koloncancer, hvor mange af vores patienter er udvurderet initialt inden nogen form for behandling på en MM-konference, hvor mange er udvurderet efter, at vi har patologi og operativt resultat, etc. Det er den type af opgifter, vi er interesseret i, og det bliver mættepunkter for vores succes. Og jeg kan tale om for jer, at så småningom tror vi personligt, at det bliver krav fra regeringen, om man skal
i fortsætningen tildele ekstra penge og friske penge til cancerområdet, at man lever op til det her. I et tæt samarbejde med Divisionen for Billeddiagnostik har vi indrigtet et up-to-date virtuelt rundrum, endbart som eksempel på, hvilke åbne døre vi kan få, når vi har et bra koncept, som RCC Syd det var. Havde vi ikke haft det koncept, tror jeg ikke, at vores politikere de var gået ind med ekstra friske penge. Det står der i dag, både i Lund og i Malmø, og det skal udnyttes. Men det skal udnyttes på et smart og et tænksomt sæt. Og præcis her, så kan vi jo vise, at i Kristianstad har man tænkt tanker, og man har redan nu udviklet et skema til dokumentation for det, de kalder deres MDT-konferencer, altså vores MM-konferencer. Der kan vi tale ved lære, og vi kan gøre det via de virtuelle rundrum. Kan vi bruge vores multidisciplinære møder til at facilitere indgang i kliniske studier? Så klart, for det skal være et fast punkt på agendaen. Hver gang patient X eller patient Y bliver redovist på en MM-konference, skal frågan stilles af denne patient formål for en eller anden form for videnskabeligt projekt. Patientens fokus skal understrykkes af, at vi indfører patientprocesskoordinatoren. Vi har nu valgt at bytte navnet, så det, der står i den grønne bog, patientkoordinator, tager vi bort. Vi kalder det i fortsætningen kontaktsøderske, i respekt for, at denne funktion redan findes på de fleste klinikker. Med lidt olika syfter, med lidt olika indhold i baggrund og udbildning. Men det, som er opgifterne, det er at sikre så tidlig optægt som muligt, at sikre, at abortprocesserne sker, være den første link ind til psykosocial støt, at tage vare på, at rehabiliteringen er tænkt ind i den individuelle vårdplan for den enkelte patient, at sikre palliativ vård, når det kan og bliver nødvendigt, i det hele taget at sikre, at patientens stilling er i fokus, og også, at patienten om muligt bliver formål for klinisk forskning. Christina Karlsson og kollegaer har taget det frem på det her sæt, og I kan se, at der er kontaktsøderske på alle de olika niveauer, helt fra primærvårdens indsats, som ofte er ganske underskattet, men som er ekstremt nødvendig, om vi skal lykkes med det her. Både set i et præventivt syfte, men også på hele patientens rejse gennem systemet. Og over det hele har vi en kontaktsøderske, som med en vis specifik udbildning kommer til at se over, at selve processen den forløber, og ledtider etc. det bliver overholdt, egentlig de ønskemål, vi selv diskuterer os frem til. Det er klart, at cancerdivisionens rolle bliver den koordinerende rolle. Det er lige så klart, at et af problemerne på SYS, det er overgangen til eksempel fra chirurgklinikken til onkologklinikken. Og med brystcancerprocessen som model har Harald og jeg taget frem og fået Bens accept af, at vi bruger det som et pilotprojekt, hvor vi i et tværdivisionelt samarbejde giver en person på SYS det opdrag at sikre, at hele brystcancerprocessen bliver forsørget. I et samarbejde med alle berørte parter. Og det kommer Harald til at tale lidt mere om. Når vi har det vel på gang inden de nærmeste 2-3 måneder, så er ideen, at de øvrige store processer, nemlig prostatacancer, kolorektalcancer, lungcancer og gynækologisk cancer i bred bemærkelse, skal udsættes for det samme. Så derfor har vi nu Bens accept af, at vi bilder en gruppe blandt divisionscheferne, der sikrer, at SYS i fortsætningen får en stærk forankring omkring patientprocesarbejdet. Der sikrer, at dem, der er lokale procesledere, de har helhedsperspektivet. Sådan så vi kan stå som et godt eksempel for Sydsverige, for øvrige Sverige, på at vi mener på alvor, at det er patientens fokus, der er helt væsentligt, og det er patientprocessen og dens udvikling, der er det helt afgørende. Patientprocessen indeholdende forskning, rehabilitering, alt sammen udvurderet i de multidisciplinære team, og frem for alt med en stændig respekt for, at det er tungt at få en cancerdiagnose. Det er tungt at være cancerpatienter. Vi skal hjælpe dem, og det er cancer- og hæmatologidivisionens fremste opgift. Tak.